R Ø D H E T T E Rødhætte. Hej bedstemor, hvorfor har du så store øjne? Det er så jeg bedre kan se dig. Hvorfor har du så store ører, bedstemor? Det er så jeg bedre kan høre dig. Men bedstemor, hvorfor har du sådan en stor mund? Det er så jeg bedre kan æde dig. The end.